Jeg tager den igen. Kom nu, igen. Skynd dig. Jeg kan ikke gøre det. Hvad siger du der? Er det bas, eller hvad du laver? Kan I køre det? Jo, jeg tror jeg. Men du ligner sådan en mongol, der kan sige det. Du får ikke gæt. Men tiden er gået. Tiden er gået. Ja, men det kan jeg altså ikke gætte det der. Jeg ved ikke, om du kender den, altså hvis det er. Men det var sig lige, hvad det er. Hvad er det for en? Tænder på et kys. Nej, jeg troede, når jeg blev gammel, men der med spil 2. Hvad troede du? Det var fordi... Every time we touch. Nej!